Så vi bliver i det digitale. Først og fremmest mange tak for at invitere mig. Jeg synes, det er rigtig spændende at være med her i dag, og det er noget af en rejse, vi er ude på, må jeg sige. Jeg er professor ved Arkitektskolen i København, hvor jeg leder det her forskningscenter, som er for IT og arkitektur. Og det, som vi kigger på, det er, hvordan digitaliseringen af arkitekturen ændrer den måde, vi formgiver på, den måde, vi bygger på, men også den måde, vi tænker arkitekturen på. Så vi ser digitaliseringen som et grundforskningsspørgsmål. Det har især meget at gøre med, hvordan den digitale platform tillader, at vi kommunikerer med digital fremstilling. Så det, som vi så lige før med her robotter, altså hvordan vi faktisk fremstiller, hvad det er for nogle nye fremstillingsmetoder, som det, at vi kan arbejde med digitale protokoller i den måde, vi styrer robotterne på, giver mulighed for. Så i mange dele af vores fag, der er IT set som et rent optimeringsredskab. Vi har nogle designmetoder, vi skal bare gøre dem bedre, og så vi sådan ligesom, gør vi sådan set det samme, men vi gør det bare hurtigere, billigere, smartere. Men vi mener, at det, som der sker med digitaliseringen, det er, at der er et helt nyt fundament for, hvordan vi faktisk arbejder som arkitekter, og hvordan vi arbejder bredt i byggeriet, altså på tværs af de discipliner, som er del af byggeriet. Vi arbejder med noget, vi kalder practice-based research method, altså forskning, der går igennem designmetoder eller formgivningsmetoder, og derfor arbejder vi meget eksperimentelt. Vi arbejder rigtig meget igennem noget, vi kalder demonstratorer, prototyper, design probes, speculative design probes, som er en mulighed for at kunne teste teknologien, ikke som noget, vi bruger, men som noget, vi bygger, og det, som måske er det mest fundamentale ved arkitekter, det er, hvis man giver dem et stykke teknologi, så misbruger de det med det samme. Og det er den kreativitet og den spænding, som vi forsøger også at være i, når vi er i et forskningsfelt. Så jeg vil fortælle sådan en historie, som også lidt en udviklingshistorie, som måske starter med en interesse i digital fremstilling, og hvordan vores håndværkstraditioner ændrer sig i det, at vi begynder at arbejde med materialer, eller med digitalisering. Så digitalisering er jo ikke noget fantastisk nyt. Først havde vi save, så havde vi save med motor, det er industrialisering, og nu har vi altså save med motor med computer på. Og det betyder sådan set, de håndværkstraditioner, som har formgivet den måde, vi bygger på, de er sådan set intakte nedenunder det her arbejde. Men det, vi kigger rigtig meget på, det er, hvordan digitaliseringen giver os mulighed for at arbejde med traditionelle byggematerialer, træ, stål, på nye måder, men også, hvordan måske traditionelle måder, altså metoder, kan give os mulighed for at arbejde med nye materialer. Så her der arbejder vi for eksempel med tekstile snitmønstre og den måde, man formgiver stålskrog, altså skrog på stålskib på, til at forstå, hvordan vi kan bygge konstruktioner med. En af de ting, der har været meget spændende for os, det er at prøve at arbejde med materialernes iboende egenskaber. Så materialer er ikke statiske. Materialer kan bøje, kan strække, kan trykkes sammen. Det er en aktive, altså active bending her, det er, at man kan bøje materialer, er rigtig spændende, fordi vi kan gøre meget bedre brug af materialernes egenskaber i forhold til en meget kompressiv logik, som vi sådan set er betaget af, eller inddraget i her. Det er ikke nyt. Hvis man nu var i en arkitektskole, så ville alle vide det her, det var alto. Og alto er det fundamentet for moderne arkitektur i Skandinavien. Og hvis man er skandinav, så ville det være her, man ville komme til at tænke, okay, det har vi tænkt på før. Hvis jeg nu kom fra en anden del af verden, så ville jeg også sige, det her det er noget, jeg har tænkt på før. Det er en traditionel måde at prøve at bruge eller arbejde med materialerne på. Men i vores byggeteknik, gennem industrialisering og igennem modernismen, har vi ikke arbejdet med materialer på den her måde. Og det har rigtig meget at gøre med, at vores repræsentationer ikke kan fastholde og simulere og forstå, hvad det er for nogle logikker, der sker, når vi begynder at arbejde med materialernes egne iboende egenskaber. Så i den her række projekter, der gør vi sådan nogle meget simple øvelser, som for eksempel at bøje et stykke træ, og simpelthen aftegne træets bøjning, og inddrage det i en parametrisk model, altså en model, der kan tegne de her bøjninger ind i sig. Og så begynder
begyndte jeg at tænke på, hvad ville der ske, hvis i stedet for at jeg bruger gipsplader, så begyndte jeg at flette konstruktioner ud af meget tynde elementer. Så og altså, hvad er det for et formsprog, hvad er det for et udtryk, hvad er det for en arkitektur, som jeg begynder at kunne formgive igennem det her? Og hvad er det for nogle metoder, som jeg begynder at inddrage? Så her der arbejder vi rigtig meget med, at det er en digital model også spytter ud de her mass-customized filer, det vil sige, at hvis industrialisering handler om standardisering, så det, som vi arbejder med nu, det er, at vi kan ikke standardisere, vi kan lave det samme element, men de alle sammen, sådan ligesom en familier alle sammen, næsten det samme, men også alle sammen forskellige. Længere, kortere, tykkere, tyndere osv. En af de mest fundamentale ting, som vi har arbejdet rigtig meget i CITA med, det handler om simulering. Hvordan vi inddrager simulering i... jeg kan finde ud af det her overhovedet. Det er altid ambitiøst. Jo, hvordan vi kan inddrage simulering i designfasen. Så i traditionelle arkitektoniske designrum eller tegningsrum, der tegner vi rent statisk geometri. Og det hele har et repræsentativt notationssystem, som forklarer arkitekten, ingeniøren, craftsman, hvordan man forbygger. Men hvis vi kan begynde at forstå materialernes iboende egenskaber og deres dynamiske kræfter, så kan vi så også begynde at arbejde med dem. Ja, det er godt. Og det har vi arbejdet med rigtig meget. Her i Dømøy, der arbejder vi med, hvordan små elementer, altså korte elementer, kan sammenflettes. Så vi igen, vi bruger det her active bending, altså det, vi bøjer materialerne og spænder dem sammen. Og så fletter vi dem sammen i konstruktioner. Så vi kan bruge helt almindelige plader, man kan købe i Silvan, til at bygge meget store spænd med. Materialer bliver dyrere, jo længere de bliver. Så det har en rigtig god grund til det. Så her, det er, jeg vil springe lidt i det her. En af de ting, vi også gør rigtig meget, det er, at vi gentager. Så vi laver projekterne mange gange. Og det grunden til, at vi laver dem mange gange, det er, fordi vi er oppe imod deadlines, og på den måde, så kan vi sådan langsomt udvide forskningsfeltet. Så her byggede vi først en udstilling på skolen, og så her på Designmuseet, og her i Australien, hvor vi så hver gang indfører et nyt spørgsmål, og det handlede rigtig meget om at prøve at forstå forholdet mellem noget, vi kalder lightweight simulation, altså simuleringstyper, der måske kommer mere fra filmindustrien, og så ingeniørmæssige simuleringstyper som finite element, som er selvfølgelig også en måde at kunne prøve at korrelere, hvad vi egentlig forstår, altså hvad vi forventer, at konstruktionen skal performe. Vi 3D-scanner konstruktionerne. Hvis nu har vi lavet et designrum, eller formgivningsrum, hvor vi kan gestalte noget, vi kan også simulere det, vi har nogle forventninger om, hvordan det bevæger sig. Men hvordan ved vi så, at det faktisk også opfører sig på den måde? Det gør vi ved at 3D-scanne det, og så overlejer vi de to tegninger på hinanden, og så ser vi på forskellen, så kan vi se, altså mellem den hvide og den gule, kan vi se, der er steder, hvor de ligger meget, meget tæt på hinanden, og også steder, hvor de ligger ret fjernt fra hinanden. Der er altså en deformation. Vi er meget interesseret. Så hvad er det egentlig, der er sådan at stake her? Det er selvfølgelig det er den samme sav, vi arbejder med, ikke? Det her billede om hvordan industrialisering og digitalisering ændrer vores praksis. Men det, der måske er mulighedsfeltet, det er, at vi kan arbejde med en helt ny grad af kompleksitet. Og altså måske med sådan en japansk tradition, så kunne man godt arbejde i 100 år på den samme træpavillon. Men i vores kontekst, der gør vi ikke det. Og derfor så er det her med, at vi kan arbejde meget mere kompleks med materialet, med meget større formgivningsniveau i det, det er rigtig spændende. Og hvorfor er det spændende? Det er fordi, at måske så kan man kunne lede til en meget lettere byggepraksis. Og lethed, det har at gøre med, hvordan vi tænker på at bygge med mindre materialer, og derfor altså bygge smartere med mindre materialer. Og det har rigtig stor bæredygtig effekt. Så selvfølgelig kunne man så sige, at det er selvfølgelig smart at bygge med mindre materialer, så bruger vi mindre af det. Men det har også noget at gøre med det miljø, som vi er del af. Altså, hvor meget transport skal der være med? Hvor mange samlinger er der? Hvor meget arbejde er der i samme bygning? Alt det her, det har en effekt på den måde, vi tænker på at bygge. Så Bucky Fuller, vi så før med grafit, han sagde meget spændende, sagde, "Madam, how much does your building weigh?"
det er en helt, noget, en helt anden måde at prøve at forstå, hvad det er, vi omgiver os med, når vi er i arkitektur. Så den måde, vi arbejder med det her på, det er en interesse i, hvordan materialer måske kunne ændre deres performance i forhold til måske en brugssituation eller en stedspecifik situation. Så ideen om noget, der kunne være tykkere og tyndere, og hvordan skaber vi designprotokoller, altså formgivningsmetoder, for at kunne arbejde på den her måde. I det her projekt, der har vi, som hedder Composite Territories, arbejder vi med fiberglas, forstærkede plastkompositter, hvor vi arbejder med igen den her active bending. Så normalt i en konstruktion, så sætter du bøjningen, har du stive elementer, så sætter du bøjningen ind i ledet. Men i stedet for, så kunne vi have et meget dumt led, altså simpelthen bare en bold, og så kunne vi sætte bøjningen ind i materialet. Det skaber nogle nye måder, vi bliver nødt til at tænke på, hvad repræsentationen overhovedet er. Nu hopper jeg lidt hurtigt i det. Det er vi ikke de første til at tænke på det her. Det er en ret gængs måde at arbejde på i andre industrier. Men det, der skaber for os, det er et spørgsmål om, hvad er forholdet mellem repræsentation og fremstilling? Så i stedet for at tænke, vi tegner noget, så bygger vi det bagefter, så begynder det at være meget mere cyklisk forhold mellem, altså feedback mellem, hvordan vi faktisk, hvad det er, vi tegner, og hvordan det bevæger sig, og hvad tegningen egentlig søger at formgive. Også på andre niveauer. Man prøver at sådan gå i en historie, der går ned i skala, ikke? Fra den store konstruktion til her, så 3D-printede materialer. I stedet for at tænke på materialer som noget, der sådan bliver industrialiseret, og som egentlig er ret dumt og gentaget, så kan vi også tænke på materialer som være noget, som vi fremstiller gennem 3D-print, og som måske også har en aktiv performance. Altså vi designer ind i materialet deres aktuering. Her det oxetic materials. Oxetic materials, det er kendt materialestruktur, som er altså lidt ligesom, hvis vi trækker en elastik, så bliver den tyndere i midten. Hvis du trækker et oxetic materiale, så bliver det tykkere, fordi det er ligesom origami, det bliver sådan folder sig ud. Så hvordan kunne vi bruge nye processer til at kunne lave materialer, hvor vi styrer deres udfoldning over tid gennem formgivning, altså rent strukturelt. Selvfølgelig kan vi tilføre energi ind i systemet. Det her er en PhD af Aurélie Mosset, som arbejder med de her selvstyrede materialer, hvor hun putter elektricitet ind i de her meget tynde film. Det er et samarbejde med Potsdam Universitet og Eindhoven Universitet, hvor hun putter energi ind i de her film, så kan hun så styre den elastiske deformation og sætte den. Og min spørgsmål er, jamen, hvordan gør vi det her på en måde, der giver kulturel mening? Altså, hvad betyder det at integrere de her materialer ind i et bygget miljø? Og hvordan ved vi, hvordan her materialer opfører sig? Altså den ene måde er selvfølgelig at kigge udefra, ligesom når vi scanner dem. Den anden måde er at putte sensorer ind i materialer, og så kunne aflæse konstruktionen. Det her, det lyder sådan, det kan godt lyde meget fantastisk, men det er også noget, der sker hele tiden. Altså det er helt almindeligt at putte sensorer ind i betonbroer på tværs af det amerikanske landskab, hvor at man sådan skal prøve at forstå, jamen, hvordan altså, er stålet inde i betonet, er det ved at ruste, har vi fejl. Det er en måde at kunne aflæse det byggede miljø. Men hvordan kunne vi bruge de her former for aflæsninger også til at integrere ind i vores formgivningsmodeller? Så det her med det materiale, altså pludselig så bliver arkitekter ikke bare til designer af rum og bygninger, men også af materialer selv. Og hvad er det for en ny form for, altså et nyt genstandsfelt, som vi begynder at arbejde i? I det her projekt, der arbejdede vi med nogle tekstil, altså CNC-strikkemaskiner, altså computerstyrede strikkemaskiner, hvor vi så lavede nye protokoller, der tillod os at arbejde direkte fra et formgivningsredskab, altså helt almindeligt 3D-modelleringsmiljø, til at kunne styre maskinkoden, der så kører selve strikkemaskinen. Jeg kan godt lide at tænke på det her som en model. Jeg mener ikke, at vi specifikt skal strikke bygninger, men jeg synes det her med at prøve at lave protokoller, der hjælper os til at forstå, hvordan vi faktisk direkte kan være del af den her formgivning eller materialeskabelse, er rigtig vigtig. Dejlig kode.
Jeg er lidt travlt her, ikke? Eller er det? Det er okay, det er godt. Det er godt. Så hvor er vi så nu? Det her det er 10 års arbejde, og fra 2 år siden, der vandt vi Sapir Aude topforskerprojekt, og det har virkelig betydet rigtig meget for os. Det skal altså være helt tydeligt. Complex modeling har skabt et nyt afsæt for os. Det vi forsøgte i vores projekt, det var at vende spørgsmålet om. Så hvis vi havde i de første projekter hele tiden startet med en materiel praksis, med en forståelse for en håndværkstradition, en særlig tektonik, og så gået mod den digitale model og forstået, at vi er nødt til at lave om på, hvordan vi repræsenterer for at kunne det, som vi gerne vil kunne skabe af forskel i den måde, vi tænker på det materielle system, så forstod vi, at vi bliver nødt til at vende spørgsmålet om og tænke fra modellens synspunkt, og så arbejde mod det materielle. Så den her, sådan set, på nogen måde gør vi det samme, men vi gør det sådan med et omvendt perspektiv. Og det har gjort, at vi har skabt et nyt samarbejde med ingeniører og dataloger, hvor vi arbejder med at prøve at forstå nye principper for, hvordan vi kan tænke på vores repræsentationer. Altså principper, der kommer fra et tværfagligt felt. Nu kommer jeg lige til, der er jo også nogle andre meget spændende projekter, som også er i gang med at hjælpe, men det nu fokuserer vi lige på complex modeling. Hvis jeg sagde før, at det har været meget vigtigt for os at integrere simulering, så er der sådan forskellige niveauer af simulering. Hvordan får vi de her simuleringsredskaber til at være del af vores formgivningsredskaber? Altid spændende. Ja, sådan. Men hvordan kunne vi tænke på repræsentationer, der kan selvorganisere, altså der kan ligesom en sværm af fugle møde forskellige byggeelementer, hvor de sådan mødes i en sky og negocierer, altså laver aftaler om, hvordan deres position og deres samling kunne være. Eller hvordan kunne vi begynder at tænke på repræsentationer, der begynder at sanse. Her har vi et aktueret konstruktion af nogle stålpuder, der bliver altså pusset op med en cykelpumpe, men det gør, at konstruktionen går fra at sådan være elastisk til at altså blive ligesom en pude, ikke? Den får tredimensionalitet, eller et æg, ikke? Så bliver mere konstruktiv. Og når man begynder at tænke på de her ting, ja, det er meget spændende. Jeg ved ikke, hvorfor det er meget svært at lave. Nå, okay. Men så bliver vi nødt til også at lave repræsentationer, der kan begynde at følge med. Så altså repræsentationer, der har sensorer indeni, sådan så 3D-modellen også opdaterer. Det betyder, at vi begynder at tænke på feedback og hierarki i modellen som et helt andet. Og i stedet for at tænke på én arkitektur eller én designmodel, så tænker vi på et netværk af meget forskellige artede modeller, der har forskellige opgaver, og som ved det, de skal vide, og som er gode til at kommunikere med hinanden. Og det er fuldstændig diametralt modsat fra, hvor faget bevæger sig. De bevæger sig imod noget, der hedder BIM, som byggeriets informationsmodeller. Det her det er også informationsmodeller, det er bare en anden art af dem. Men byggeriets informationsmodeller handler om den holistiske model, hvor vi laver én stor model med alt den, og så skal vi alle sammen opføre os på den samme måde inde i den her model, og vi skal aftale, hvad det er for nogle protokoller og biblioteker, vi skal ligesom kunne forholde os til. Vores position er omvendt. Vi tænker, vi skal kunne hele tiden være meget mere agile og arbejde imellem mange forskellige former, fordi vi ved jo ikke, hvad vi skal møde. Altså, vi ved jo ikke, hvad det er for en materialekultur, som der kommer lige om lidt. Og for at kunne gribe det, så bliver vi nødt til at kunne arbejde meget anderledes. I complex modeling, så er det, vi arbejder med, det er noget, der hedder multiscalar modeling, som er rigtig spændende for os, og det er et meget stort tværfagligt felt. Så man arbejder med multiscaling modeling i meteorologi, man arbejder med det i økonomi, i sociologi, i fysik, i materialevidenskab, men altså også i arkitektur. Og det, der er rigtig spændende ved det, det er, at man har mange forskellige niveauer af modellering. Så du modellerer på makroniveau og på mikroniveau, og så prøver du at bruge det, som du forstår på et meget lavt niveau, til at parametrisere det, der sker på et meget højt niveau. Altså i vores felt, så kunne man så sige, at vi er rigtig gode til at vide, hvordan en konstruktion fungerer. Vi er også rigtig gode til at vide rigtig meget, hvordan materialer opfører sig, men vi er meget, meget dårlige til at forbinde de to. I andre fag, der er den her meso, dimension, eller mesomodel, en abstraktion,
Det vil sige, at man sætter noget ind for at kunne interface de her to forskellige modelleringsniveauer. Men i vores fag, vi elsker arkitektur, så i vores fag så er det rigtig spændende, fordi det er et meget fyldt felt. Vi ved, at det her det handler om detaljering. Og detaljering, som det mest fundamentale, det er, at den måde, du detaljerer et materiale, har afgørende betydning for, hvordan det opfører sig af en konstruktion. Og det giver et meget... det giver en helt anden form for spænding i den her modelleringsform. Så lidt hurtigt. Ja. Så lidt hurtigt. Så lige vist to projekter, der kommer ud af det her. Der har vi så strikket et tårn. Vi arbejder med membranarkitektur. Det her er begge to blevet udstillet på Designmuseet her i foråret. Som sådan en meget tydelig måde at prøve at begynde at tænke på hybride systemer, hvor vi arbejder på flere forskellige skaler og arbejder, altså modellerer både konstruktionen, men også materialet og også den her mesodimension. Så i den her tårnesprojektet, der arbejder vi altså på, ned på et mikroniveau, hvor vi strikker selve tekstilerne og så integrerer dem i de her tekstilkonstruktioner, hvor vi arbejder med en hybrid. Altså der er flere materialer og flere materielle egenskaber, der altså skal kommunikere og som skal negocieres. Så når man laver normalt, når man laver simulering, så simulerer man kun eller kun kompressivt eller kun i stræk. Men i vores konstruktion her, der arbejder vi altså med at prøve at forstå, hvordan bevæger det ene materiale sig, en glasfiberstang, så sammen med det her tekstil, og hvordan kan vi forstå dem sammen. Det andet projekt, det sidste projekt, jeg vil vise, det er så Stress Skin, hvor vi arbejder med stål og noget, der altså hedder SPIF, Incremental Sheet Forming, som er, når du presser et stykke stål, meget gammel teknik, altså presser et stykke stål ned, der bruger vi så en industriel robot til altså, at køre de her baner ned, vi kan se det meget hurtigt derover, for så at kunne lave en tredimensionel materiale, tredimensionalitet i materialet. Det er lidt ligesom, hvis man presser en håndvask altså ned i et stål, så får man en varierende tykkelse i materialet. Men det, der er spændende ved, i stedet for at presse, men at trykke, det er, at man også hærder materialet. Altså lidt ligesom en smed, når han banker på stålet, så sker der altså også en ændring i selve materialets komposition, og det altså bliver stærkere af det. Så det, der er spændende, det er, at vi arbejder altså på tre forskellige skaler og tre forskellige måder, altså både det konstruktive, altså hovedkonstruktionens konstruktive princip, korrugeringen eller tredimensionaliseringen af panelet, og så også ned på selve materialet, altså på mikroniveau. Hvordan er det egentlig, at materialet så bliver hærdet? Hvor bliver det hærdet? Og hvordan kan vi være strategiske omkring den her formgivningsproces? Så er vores pointe jo, det her det er et modelleringsproblem. Hvordan kan vi repræsentere de her forhold med hinanden? Og der har jeg arbejdet rigtig meget med noget, der hedder Adaptive Mesh Refinement, som jeg vil glædeligt hoppe over her. Så det vil jeg lige ikke sige så meget om, men men for lige at blive færdig, så en af de ting, som har været rigtig afgørende for os, også i den her sidste periode, er, at vi har været heldige at vinde et Marie Curie PhD-netværk. Så vi er ledere af det her netværk, hvor vi har 15 PhD'er, der arbejder på tværs af de her felter. Så datalogi, ingeniørvidenskab, fremstilling, arkitektur. Og der arbejder vi med vores kolleger på tværs af Europa, men også med 14 industripartnere. Så vores felt er spændende for os, fordi at forskningen foregår lige så meget ude på tegnestuerne og ingeniørtegnestuerne som i forskningsfeltet, og det er det, som det her projekt handler om. Og til sidst at sige, at vi arbejder i et meget kaotisk rum, mange modeller, meget fysisk arbejde, og vi er rigtig mange mennesker, der har været ind og ud af døren. Vi er ikke alle dem her nu. Vi er omkring 18 mennesker, der arbejder sammen. Så. Tak. Thank you.